Jamen, jeg har fået normalt pris ud flere gange. Den holder Christina Givet, og så en ordentlig lys. Sådan en... Der går et mærke til det. Jeg tror sgu, det bliver skilt op. Jeg går fra Han har gjort det så mange gange, hvor han lidt til karbonerer, og lidt som en sprøjt. Der er sgu nogen, der ikke kan tåle det overhovedet. Ja, bare da jeg står og renser der på arbejde, der står jeg bare. Det er derfor, jeg ikke vasker det der maskine op, jeg har brugt, for det står virkelig host af det. Ja. Om det er koldt eller varmt vand, det er endnu værre. Men koldt vand, det er også nemt. Kom nu, fortsæt Michael. Morgen. Jeg kan godt være svedig, og så tage en slice i 2, men det giver ingen pointe. Fordi jeg ved, at jeg kan ikke komme hjem med det. Men for det. Vi har helt kvalm med alt det. Det er alt det, man laver. Altså, jeg er ikke tvunget, at tage frem i vand selv. Ja. Det er der rigtig meget op, jeg er ikke rigtig op. Nå, skal jeg lægge til 10, og vi kommer ned på 8, måske 5? Med hvad? Hvor stærk er den? Ja, fisk. Du ved ikke, hvor du ligger hen længere. Kan du huske, hvad du hedder? Hvor mange fingre er der her? Hvor stærk er den forhold til din egen? Nu er lige mig. Det er det samme. Er det rigtigt, at nu når du er nået så langt, så kan den ikke blive stærkere? Så det er helt normalt. Ja, så er det maven, der begynder. Ja, sådan har mange haft det. Men ikke fordi de ikke har kunnet spise en hel pizza. Jeg tror bare, det er chili, der gør, at der er mindre plads. Jeg synes, det man kan godt mærke, at det virker sådan lidt svært. Ja, jamen det gør det. Jeg har fået lidt opkast. Nu har man også gang om, at vi er... Det er fandme også nogle lokale, at spise McDonald's, og så spise pizza. Men sundt, det er det. Nu giver han McDonald's skylden, det er godt. Der er ikke nogen undskyldning, det. Den er stærk. Det er jeg gerne. Jeg tænker på, at vi faktisk så spiser den der pizza, der så er hårdt til din jule. Så er det bedre med, at man godt spiser op, for jeg skal have julegave, det er ting, der er helt. Ja, lige der kommentarer, der kan du ikke sortere dem fra. Altså det er en åben side, alle skal have lov af det. Jeg vil ikke være racist over for nogen. Nej, jeg synes, det skal begge. Det er lidt for tør. Der er jo slet ikke tid til det der. Når gæsterne kan begynde at smage, hvis det er, så kan vi få det med i samme video. Men I kan også få jeres helt egen video, hvor der står gæsterne smager. Så. Og der er ikke nogen undskyldning, jeg skal nok komme med bestik til alle sammen. Og Ahmed, jeg skal lige bede dig om at låse døren på et tidspunkt, så de stikker af. Jeg har lavet sådan. Det var derfor, du ikke er med i konkurrencen, men derfor kan du godt smage. Er den stærk? Jeg prøver at gå og smage det.